Hey, hey. Velkommen til DayZ. Et survival zombie monster PvP-spil, som i virkeligheden har nogle år på bagen. Det kom først som et mod til Arma 3, men er i dag et selvstændigt spil, som kan købes på Steam. Og det har jeg gjort. Og hvad er det for en lyd? Og det skal vi prøve at spille. Det er lidt våd her, det er ikke så godt. Jeg spiller ind på Hyggeland Days. Eller DayZ. Hvorfor er jeg ude i alt det her vand? Jeg har ikke lyst til. Jeg kunne godt have brugt sådan en kampvogn her. Jeg tror, det kunne være meget cool. Okay, jeg kan drikke her, eller hvad? Okay, jeg kan få noget at drikke her. Jeg ved ikke, om det her det er super sundt at drikke. Men nu gjorde vi det. Okay, vi kom i land. Lad os lige se, hvor vi er i gang. Jeg er her, okay. Jeg tror godt, jeg vil lidt... jeg følger vejen lidt til venstre. Så er der en by. Men det er en... det er så ikke en vej, det er sådan en jernbane. Okay. Men det er en skandinavisk server, skulle det være. Har jeg fået at vide af nogle af dem, der spiller herinde. Det skulle være meget cool server. Så hvis du spiller DayZ, så kunne det være, at det var noget for dig at join herinde. Jeg er fuldstændig rookie i det her spil. Jeg er bogstaveligt talt, jeg har måske en halv time i det, fordi jeg tænkte, det gider ikke at starte en video op, og så ikke vide noget som helst, i forhold til bare de mest basale ting, men selvom jeg har lige prøvet tingene lidt, så skal vi se engang. En motorcykel, den er altid god at have. Selvom jeg har prøvet det lidt, så er det altså ikke fordi jeg er blevet verdensmester. Okay. Empty magazine. Okay, det var så øjensynligt magasin til et eller andet våben, som vi så ikke har. Vi har nemlig ikke rigtigt, hvad har vi? Vi har et æble, vi har en... den tager vi lige ned her. Sådan der. Og vi har nogle buk. Vi har lidt tøj på, kan I se, og så har vi et æble, og vi har en stenkniv, tror jeg der. Og jeg er spawner herinde. Det er ved at blive mørkt. Det var der nederen. Jeg er spawnet herinde en gang. Jeg er allerede død første gang. Ja. Jeg var så dum, at jeg hoppede op på en bygning, og så... jeg var oppe på en bygning, og så hoppede jeg ned. Så fik jeg brækket benene. Der er zombie derovre. Du bliver bare der, dame. Du bliver bare der. Slap af, der fik man da lige et chok der. Jeg tror, det er en ulv eller noget. Jeg er efter mig. Det er ulve. Ikke så godt. Svik. Ikke så godt. Klokken er... Det kan vi godt gå hen og dø af. Det kan vi godt gå hen og dø af. Ulve, gå hjem. Nej, gå nu hjem med jer. Jeg smager ikke godt. Jeg løber alt, hvad jeg kan op imod den her Trader Green Mountain. Jeg fik et kæmpe chok. Det er jo fordi, at det selvfølgelig er kulsort. Eller det er ikke helt så sort, som det har været, men det er i hvert fald ikke lyst. Altså, jeg løber bare, fordi jeg tænkte, jeg skal op til den her Trader. Fordi at jeg har fået fat i noget stof. Og jeg håber lidt, at hvis jeg kan nå det op, uden at dø. En grusom død. At vi kan sige, de der rimelig stedige, de der ulve der. Jeg vidste bare, at det var farligt at løbe bare igennem terrænet på den måde. Jeg ved, der er vilde dyr, bjørne, ulve, alt muligt, vi ikke kan lide. Og jeg bløder nu, og det går ikke godt. Jeg tror ikke, vi når frem. Jeg tror, vi dør. Jeg er så tæt på. Nej. Rip. Jeg tør næsten ikke stoppe, for jeg kan høre dem i baggrunden. Deres aggro range, den er rimelig stor, og det bliver bare virkelig seriøst. Og I kan godt se, at jeg har en gun, ikke? Jeg har bare ingen kugler til mig, så var det ikke så stort et problem. Men om lidt, så tror jeg, at jeg besvimer, og så bliver jeg guffet af de her. Ja, nu kan I godt se, nu ser det ikke så godt ud for syg. Okay, kan vi gøre noget? Andet end at dø. 4 ulve.
Og så, der døde jeg. Jeg døde igen. Okay, ny taktik. Der var en kylling. Der er også noget, man kan gå på jagt i øvrigt. Det vil sgu være pro måde at få mad på, fordi mad og tørst er skulle virkelig være det helt vildt svære i starten. Og nu tænker I sikkert, nej, Svig, hvad har du gang i her? Det bliver altid en kæmpe katastrofe, fordi det kan du bare ikke finde ud af. Og der er ingen tvivl om, at det er et virkelig svært spil at lære og finde ud af lige, hvordan man skal gøre. Og det kræver nok en del tid, nogle timer, når man kommer til at dø mange gange. Men jeg bliver ikke ved med at være alene, fordi jeg har ikke hoppet ind på Hyggeland, bare fordi at jeg tænkte, det er så hyggeligt ud. Jeg har taget herind, fordi at der er adskillige, jeg kender, der spiller herinde. Så nu skal vi selvfølgelig koble os sammen med. Bare ikke lige i dag. Fordi et eller andet sted, så synes jeg også, det er meget sjovt lige at prøve at få en fornemmelse af det selv. Og nu hvor det begynder at blive lyst, så synes jeg, det er meget federe at spille. Meget federe, når jeg rent faktisk kan se, hvad det er, jeg er på vej hen imod. Også selvom jeg kan se, der er zombier derhen. Det gør ikke noget, det er okay. Vi går lige ind og ser. Vi kunne godt bruge noget stof. Det var jo lidt... vi kunne for eksempel godt bruge sådan en gun. Også selvom, at der ikke er noget ammo til den. Jeg kunne virkelig godt bruge en rygsæk også. Det havde jeg før jo. Der har jeg fundet en rygsæk. Capri Pants. Jeg ved ikke, om de er gode. Er de bedre? De er ikke gode. Der var noget der. Det var godt. Mad. Der er mere i år. Mad. Skal vi tage dig? Okay, det kan vi ikke. Sådan der. Så kan vi godt tage dig, ikke? Sådan der. Eggplant dip kan vi så... Vi skal lige have crop. Sådan der. Putter vi dig ned i bukselommen. Det er super. Solen er på vej op. Det bliver en god dag. Jeg kan mærke det. Det bliver en meget bedre dag i dag, end det var i går. Og i nat. Der er pænt mange zombier der. Skal vi ikke lige prøve at se, om vi kan undgå dem måske lidt? Fordi jeg kan godt løbe fra dem. Lad os lige se om... Det er jo fint nok, nu har vi fundet et gevær, men vi mangler ligesom... hvad er det her? Beanie. En hue. En hat. En hue. Det kan vi da godt lige tage på. Sådan der. Sådan der. Vi sætter awesome ud. Er der noget her? Der er meget blod i hvert fald. Lad os lige prøve at se. Hvad er det her? Capri Pants. Jeg kunne godt tænke mig nogle bønner til det her gevær, fordi der er ikke så meget ved et gevær uden bønner. Men uanset hvad, så samler vi det op, fordi min plan var jo egentlig, at hvis vi nu løber herom på bagsiden, så kan det være, at der ikke er så mange zombier. De står derom. Forsiden, det må de gerne. Der vi kan bare... Det bliver vi ikke uvenner af. I må gerne stå der, zombier. Der er meget i spillet, tror jeg, der er rigtig meget med at løbe rundt og finde ud. Der er en mus. Og mega fedt setup, var. Episk setup. Der var ikke rigtig noget stof for. Nu skal I ikke sidde, nu skal I ikke begynde at skrive kommentarer, mens du løber forbi alt muligt godt. Der er ingenting her. Okay, det var nederen hus der. Okay, det bliver lige den her vej her. De virker lidt utilfreds, de der zombier der. Jeg tror, de har en dårlig hårde alle sammen. Lad os lige se her en gang. Det jeg bare lige skal være lidt opmærksom på, det er mit vand. Jeg kunne bare godt tænke mig at komme op og se den der trader der. Det er også lidt det. Hvor er han henne? Han er den vej her. Lad os lige prøve lidt opad her og se. Jeg synes, der er mange zombier. Lidt for mange. De kunne godt lige have en by med, så man lige kunne få sådan noget starterstof, ikke? Altså, og så lige sådan bare lige komme lidt i gang, lige finde
et våben, noget mere mad end det vi har. Jeg tror faktisk, vi gør det, at vi lige tager og spiser. Det bliver ikke ved med at holde sig. Det lader jeg mærke til. Sådan der. Nu spiser vi lige æblet. Det bliver nemlig, lige pludselig så er det væk. Mit æble var væk før. Jeg havde sådan et dejligt stort æble, og så var det væk lige pludselig. Jeg mener, et æble forsvinder ikke bare i løbet af en dag. Gør det? Sådan der. Fik vi noget mad. Nice. Okay. Det er vist... Hvad er det? Det ligner også noget... det er sådan en hue der. Okay, det er sådan en rigtig russerhue. Ej, det gider jeg ikke have. Ellers, jeg synes at de er ret fede, sådan nogle russerhuer der. Men... okay, var det der var i det her hus her? Nice. Der kan også godt være noget herude, vi har fundet. Yes. Der er en Sprite. Den kunne vi faktisk godt lige... den kunne vi godt lige tage en tår af, kunne vi? Det var måske lidt dumt, Svig. Det var måske ikke nu, du havde brug for at drikke. Nå, men vi er sådan rimelig tanket op med... Er der noget derinde? Jeg tror, der ligger noget her. Coca-leaves. Okay, det kan være penge værd. Måske. Nå, hvor er vi henne lige nu? Skal lige se en gang. Vi skal lidt til højre her, sådan her. Den her vej skal vi. Okay. Der er en vej derude, og den følger vi lidt. Og vi samler stof op. Specielt ammunition kunne vi virkelig godt tænke os. Nogle bønner til vores gun. Vi har bønner, men det er til et jagtgevær, og det har vi ikke. Vi har ikke et jagtgevær. Tacklebox. Hvad betyder det? Jeg ved ikke, hvad tacklebox betyder. Jeg kan ikke rigtig gøre noget med det. Nå. Det er muligt, at der var noget i den, og man kunne åbne, eller gøre et eller andet for at få noget stof fra den, men jeg ved ikke, hvordan. Lad os lige se, hvad der er ovenpå. Der er ikke noget. Lukket. Vi er i Rusland, hvis det ikke går op for dig. Så skal det her forestille at være Rusland. Så derfor, når vi tager kortet frem, så tror jeg faktisk, det er oversat, men jeg har et andet kort, som jeg også skal sidde og kigge på, og det er i hvert fald ikke oversat, der står det på russisk. Så lad os lige prøve at se, de her drivhus er faktisk gode i forhold til, hvad har vi her? Der er M&M. Okay, hvad har jeg i min hånd? Vi har det her i min hånd. Peanuts, nice. Nu begynder vi at have lidt mad. Nej, det var ikke meningen. Er det fordi? Sådan der. Nu begynder vi at have lidt mad på os. Der er sådan en zombie. Det er sådan lidt nederen. Hvorfor skulle vi lige stå der? Der holder en bil. Man kan også finde biler, og så kan man reparere dem, og så kan man køre afsted. Der er zombier over det hele her. Vi kan lige se en gang på kortet. Vi er den her vej. Vi skal faktisk ud af vejen her. Så nu sponser vi afsted. Der er også zombier der. Der er rimelig mange zombier. Lad os bare komme afsted. Ja, den er for agro. Lad os komme afsted. Go, Svig. Du kan klare den. Jeg tænker, at vi skal prøve at følge vejene denne gang. Så ved jeg ikke, om det er den rigtige vej, fordi vi skal ikke løbe ind i ulve igen. Ikke hvis jeg kan undgå det på nogen måde i hvert fald. Det kunne være cool, hvis jeg kunne finde... mit lig ligger jo et eller andet sted, så vidt jeg ved. Med alt det stof, jeg havde på. Men jeg har jo ingen idé om, hvor jeg døde henne. Så det er nok ikke realistisk, at vi kan få fat på det igen. Der er mange uhyggelige lyde. Eller bare mig. Men der er sådan lidt nerverne udenpå. Det er vildsvin. Okay. Men de er ikke nødvendigvis friendly. Chok! Jeg må så lige komme ind her. Der kommer lige en vildsvin forbi. Det er lidt bøvlet at åbne og lukke døre i det her spil her. Hvad har vi noget her? Det kunne være så fedt. Rifle. Okay, måske var det... og en farming hoe. Man kan også dyrke sine egne afgrøder. Og så har vi en cowboyhat. Men lad os lige prøve at se en gang. Hvor er min gun her?
Yes, det er lige præcis dem her, vi har fået, de her kugler. Hvor har vi dem? Nice. Vi har fået et gevær. Nu tager jeg den lige ned. Der må være en nemmere måde at gøre det her på. Okay. Det er... Okay, det er måske... Okay, jeg er ikke helt styr på, hvordan der må være en eller anden hurtig måde at få sit våben frem, så jeg ikke skal sidde og trække det. Det tænker jeg, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Jeg har ikke styr på hvilken knap der. Det får jeg. Okay, så skal vi, tænker vi lige tjekke en gang. Vi skulle ikke... Jo, vi kan faktisk godt følge den her vej her. Godt følge den her grusvej her. Som vi var ved. Vi skal lige ud til den igen. Hvor var det grusvej? Ja, vi kan godt følge den. Jeg håber ikke, at der så kommer noget og spiser os. Jeg har løbet, og jeg har løbet, og jeg har løbet. Men nu nærmer vi os, og jeg har faktisk... jeg har ammo til min gun, jeg kan skyde med den. Et skud ad gangen. Det er ikke det fedeste våben. Nok noget af det mindst fede. Men det er et våben, så vi kan forsvare os, hvis der kommer noget. Men vi er 370 meter for den her trader. Og jeg vil bare lige sige, altså jeg ved ikke så meget om... Jeg ved ikke om det her det har været totalt spild af tid. Men nu tager jeg op, og så ser jeg, hvad det er. Og så... Måske hvis det er godt, så betyder det, at vi kan sælge noget af det, jeg har fået samlet op. Ikke fordi jeg har fået samlet så meget op, som jeg gerne vil. Men hvis jeg kan få solgt noget af det, og få nogle monitors, som jeg måske kan købe noget andet med, så kunne det være ret nice. Jeg har stadigvæk en lille smule mad tilbage, jeg ikke har spist. Og jeg er ikke ved at dø af tørst eller noget. Så lige nu, der går det egentlig okay. Det vil sige, det er lige før jeg vil sige, det er en lille succes. Nu er jeg i en safe zone. Okay. Vi måske ikke have sponsoren afsted mere. Her der kan ikke blive slået ihjel i PvP, så det er meget fedt. GG. Lad os bare fjerne den her igen. Jeg skal finde ud af, til næste gang, der finder jeg lige ud af, hvordan det er, man mounter den her våben, uden at skulle trække det. Men det er herinde, øjensynligt, at der er en trader, som vi forhåbentlig kan komme ind til. Det står sådan noget. Skal vi lige lukke efter os? Kan vi det? Jeg ved ikke, om vi kan faktisk. Det burde vi jo kunne, jo. Sådan der. Og så må vi se. Og det er mod det her. Det er ikke, sådan er det ikke i virkeligheden. Lad os se, hvad har vi herinde. Hvad er det for en trader? Der er måske kun dig. Er du åben eller? Der. Hej med dig. F-trade. Nå, lad os se en gang her. Hvad har vi? Har vi noget, vi kan sælge her? Det kan også være, det er rimelig nederen. Det kan godt være, vi har ikke nogen moneter, så vi har ingen rubler. Der kan vi købe sådan noget udstyr af. Tools more. Lad os se en gang. To speak. Okay, så kan vi købe lidt større værktøj. Shovel. Farming hoe. Okay, har jeg ikke sådan en? Sell. Okay. Jeg skal lige se en gang. Hvad har vi? Har vi ikke en farming hoe? Det synes jeg bestemt, vi har. Okay. Den er øvrigt nok også sådan rimelig ok at slå med. Hvorfor kan jeg ikke sælge det? Jeg vil sælge den. Jeg vil have nogle monetas. Jeg tror, det bliver meget godt, når jeg ligesom... Selv. Ja, vi har 4 rubler, venner. Stor succes. Men jeg tror ikke rigtig, at hun vil have andet end tools, eller hvad? Electronics. Fire. Hardware. Okay. Tingene er ret dyre. Seeds, lime, storage, large armor box. Ja, man kan købe sådan noget. Man kan bygge noget base, barrels, kits and items. Jeg har ikke penge til noget som helst. Det kan jeg godt se. Det er sådan en lille smule en katastrofe.
Jeg skal lige se, om der er andre end dig, fordi du er sådan lidt nederen. Der er toilet, det er super. Okay. Okay, det er en admin. Nå. Hvad med dig? Hvad har du? Du har mad. Okay. Nice. Jeg skal ikke købe noget hos dig lige nu. Jeg skal bare finde ud af, hvad det er, hvad hedder det, der kan vi se penge ind, eller hvad? Open banking. Deposit. 4. Jeg har ikke penge nok i mit inventory. Hvad er det for noget pjat? Jeg har der 4. Nå, jeg har sat dem ind nu. Okay, super. Jeg har fået den sat ind. Nu har jeg ikke nogen penge på mig. Det gør heller ikke noget. Hvad har vi herinde? Hvad har vi herinde? Kan være, der er noget heroppe, som kunne være cool nok at vide. Det kan også være, der intet er, og det bare var fuldstændig vanvittigt spild af tid. Men venner, jeg tror faktisk, at det er alt for i dag. Og prøv lige at se et kæmpe landskab, en kæmpe verden. Mega fedt, og vi har nået noget. Jeg er godt tilfreds, vi har nået noget. Det eneste, der irriterer mig, det er, at jeg ikke lige har styr på, hvor jeg kan komme af med med den her pistol, jeg i hvert fald har. Det er måske det eneste, jeg har. Med den der pistol, fordi det er rigtigt, det var inden da vi døde, vi havde nogle flere våben. Den kunne jeg godt tænke mig at sælge og få lidt penge for. Jeg har også de her coca leaves. Det kunne også være fedt, hvis man kunne få nogle penge for dem. Men venner, det var det. Alt for i dag. Jeg håber, I er hyggelige her. Jeg håber ikke, det har været for uhyggeligt. Og jeg håber, I får en mega fed dag. Og så glæder jeg mig bare til, vi ses. Skal vi lige se en gang. Kan vi finde... Okay, så hold den ned igen, Svig. Pege. Ja, for det er også emotes. Okay. Det var ikke pænt, det der. Peace, love and harmony. Hey, hey.